Hvordan kan teknologi og IT hjælpe elever med lav arbejdshukommelse? At beregne koordinatsæt til en lineær funktion samt indsætte punkterne korrekt indeholder mange risici for at fejle. Dette giver en nederlagsfølelse over for faget med efterfølgende motivationsproblemer. Ved at benytte et geometriprogram kan eleven opdage strukturer og sammenhæng. IT kan også bruges til at træne tabeller, men hvis der på tid oplever eleven stress, hvilket nedsætter arbejdshukommelsen. Jeg taster prisen på den første bil ind. 199, 800. 199, 800. På dyskalkulatoren kan man få den læst op. 199.800. Man kan afrunde. Få det læst op igen. 200.000. Man kan få det tilbage igen. Jeg taster prisen på det. På den anden bil ind. 198, 900. 198, 900. Og så opdager jeg, at jeg lavede egentlig fejl, men kommer til at lave på dansk. Jeg vil bytte om på 2 cifre. Det kan man gøre noget ved på dyskalkulatoren. Bytte om på 2 cifre, så jeg får 98 stavet om til det korrekte 89. Sådan. Så vil jeg gerne finde forskellen mellem de to priser. Det gør jeg ved minus. Trykker lige med. Og har nu 3 tal, som jeg gerne vil sammenligne. Prisen på de 2 biler og forskellen. Jeg sammenligner det grafisk ved at vende dyskalkulatoren om. Ser det grafiske billede. Det er det største, det er lidt mindre. Så meget mindre er det. Og jeg synes ikke forskellen er så stor. Specielt designede computerprogrammer kan bruges til at træne elevens arbejdshukommelse. Klik på tallene i omvendt rækkefølge. 5, 7, 8. Nu er det din tur.